Velkommen til Spørg Mads 2. Ja, det første spørgsmål går til Karen Fjerbæk Olsen. Ja, Karen Fjerbæk Olsen. Hun skriver: hvilken spil er dine yndlingsspil? Det er i hvert fald Saints Row, der er det. Og ja, det er jeg også i gang med at opdatere. Og det er lige der. Saints Row IV. Det er det i hvert fald. Det er mit yndlingsspil. Det næste spørgsmål kommer: kan du godt lide myslibar? Det kommer lidt an på, hvilken myslibar det er, fordi nogle de er virkelig dårlige. Det har lige været ret mig over nogen. De er helt vildt dårlige. Men ja, jeg kan virkelig godt lide dem, men ja, det kommer an på, hvilken slags det er. Så der er en, der skriver: Mikkel Jensen spørger: hvilken et mærke på dit fjernsyn har du? Jeg har et Samsung. Så ja, jeg har bare et Samsung. Det næste spørgsmål kommer her. Mikkel Jensen skriver igen: hvilken fjernbetjening har du? Mikkel Jensen, jeg har selvfølgelig også en Samsung fjernbetjening. Så er der en, der spørger: hvilken PlayStation type eller Xbox eller elektronik har du? Altså, jeg har en computermærke, der hedder Acer, og så har jeg en PlayStation 3, og så et fjernsyn med Samsung. Og ja, det var bare det. På YouTube.